stille og roligt. Fuld gas. Giv den noget gas, vi skal have fiske det blød. Ja. Se en anden vej. Nu har du lyst til. Jeg tror, jeg er strømmegrænsning på den her. Sådan. Kom nu i gang, vi skal have fiske det blød. Ej, det stinker det her, det sprøjter helt. Bare kør, det bliver tykkere nu. Okay, ups. Jeg tror lige sådan der, så sådan der. Ej, det er snart fløde. Bare kør. Ja, ikke fløde nu.